I dag skal vi lave et bål. For at lave et bål skal man bruge noget kvas eller nogle spåner, noget vis og nogle pinde. Hvis man vil lave et større bål, skal man bruge for eksempel større pinde og mere kvas. Jeg har så snydt lidt og lavet et bål på forhånd. Der, for helvede. Det bliver blæst ud dernede. Så har jeg tændt et bål. Og så har man tændt et bål.